Hej og velkommen til. Det er lørdag den 23. november 2024. Og det handler om min Vølund varmepumpe. Det er sådan lidt en, en dagbog, jeg laver på den. Jeg forstår den simpelthen ikke. Mit forbrug lige nu, som I kan se, der ligger på 39 kW i dag. Den kører sådan meget jævnt. Igen, bruger for meget. Den har kørt på elpatron hele dagen. Nu går vi lige ind og tjekker på grafen, hvordan den ser ud. Nu kan vi lige opdatere den en gang. Lige se, hvad der sker her. Og det egentlig handler om lige nu, det er, at den starter og stopper alt for mange gange. Det var den ene ting. Og så kan man sige, at tilskudsvarmen, det er også det, jeg gerne vil have, vi kigger lidt på. Det er, at den har kørt stort set hele dagen med elpatronen. Det giver ingen mening, og vi kan se, at den udendørs temperatur, den røde, selvfølgelig den stiger lidt. Vi går fra minus 6 stykker i nat. Selvfølgelig skal den da køre elpatron der. Så kører den op cirka klokken, det finder jeg lige ud af, cirka klokken 10-11 stykker i dag. Du kører den op på cirka 0 grader. Og vi er oppe på lige nu på 4 grader. Selv vi kører 4 grader, så kører den stadig på elpatronen. Kompressoren kører stadigvæk. Den kan stadigvæk ikke holde sit sætpunkt. Ja, vi har den her. Der er stadig hulhammer koldt i huset. Siden i går frem til i dag, der har jeg lavet en ændring på varmepumpen. Ændringen er, at Vølund, det vil sige alle varmepumper, producenter anbefaler alle radiatorventiler. De står 100% åben. Det har jeg gjort nu for første gang. Det vil bare lige gå ind og kigge. Jeg går ind på min app, alle mine radiatorventiler. De er simpelthen sat til 25 grader. Det kan lige sove, altså sat til 21 grader, men 25 grader, det er sat til alle sammen. Det vil sige, at alle sammen står 100% åbent. Det er kun lige soveværelser, som lige står lidt smule lukket. Så har jeg hævet. Vi kan lige gå ind på varmegrafen her. Det vil sige, at jeg har været inde og ændre på kurven også. Så det vil sige, at ved 0 grader udenfor, der vil temperaturen være 42 grader. Fremløbstemperaturen skal være 42 grader hos mig, fordi jeg kører med radiator. Jeg har ikke noget gulvvarme i mit hus. 42 grader har den forsøgt at ramme stort set siden kl. 12 i nat. Jeg lavede ændring om her i går. Den har på ingen som helst tidspunkt i løbet af lørdagen her været her, hvor det var pissehammer koldt her i nat, og frem til nu, hvor der er 4 grader, har den sindssygt svært ved det. Nu hvor der er 4 grader, så er temperaturen jo lidt lavere i fremløbstemperaturen. Der tror jeg, der er nede på cirka 40 grader. Så den falder lidt, men den har på ingen som helst tidspunkt i løbet af dag ramt sætpunktet. Nu ved jeg, at nu opdaterer vi den lige igen. Og nu går vi lige ind og kigger, hvad den gør. Nu kan vi se, kompressoren her, den kører stadigvæk. Min elpatron, den kører garanteret også stadigvæk. Jeg ved ikke, hvorfor den skal køre. Nu går vi lige tilbage. Der er 42 grader udenfor. Giver ingen mening, at den skal starte. Og det forstår jeg slet ikke. Nu så jeg lige, før den startede. Og hvis vi lige går ind under info, går lige under den første derop, der. 40 grader er sætpunktet. Det er den til ramme lige nu. Der er 42 grader udenfor, det vil sige, at kompressoren bliver ved med at køre. Det er den ene ting. Så går vi ned under ekstra info. Selvom at sætpunktet er nået ved 40 grader, fordi det er varmt udenfor, så kører den stadigvæk elpatronen. Det giver ingen mening i min verden, hvorfor jeg så kører elpatron, når den har ramt sit sætpunkt. Så er det jo mening, at kompressoren skal sørge for, at den skal ramme sætpunktet. Så lige nu, der kører den både elpatron, den er gjort hele dagen. Den har ramt sit sætpunkt, den er cirka 2 grader. Vi går lige ind for at være helt sikker. Den er 41,3 grader.
Det vil sige, at den er 1,3 grader over sit sætpunkt. Den har faktisk været højere op end de 42 grader. Jeg skal ærligt indrømme at sige, jeg bruger en masse penge på strøm. Unødvendig strøm på min varmepumpe. Den virker af, undskyld mit sprog, den virker af helvede til. Jeg laver dagbogen her sådan for at dokumentere alle mine fejl på min varmepumpe her, og jeg dokumenterer også mit strømforbrug over for modstrøm. For jeg føler lidt, når jeg snakker med modstrøm, elselskab, jeg føler lidt, at de kigger lidt mærkeligt på mig. Det er det, jeg føler lidt, når jeg snakker med dem over telefonen. Jeg har også sagt en tekniker ud fra modstrøm af. Han påstår og siger flere gange, der er fejl på. Jeg er lidt spændt på, hvad der sker nu. I går, fredag den 22. Der fik jeg endelig fat i modstrøm efter 2 dages forgæves. Har jeg forsøgt nu, og fik jeg fat i dem i går. Og nu får jeg endelig en Vølund-tekniker herud. Og så har vi jo selvfølgelig også snakket lidt om, hvad med mit elforbrug? Jeg skal ikke betale for noget el, jeg ikke bruger. Det er en fejl, der er på varmepumpen. Jeg kan ikke få noget svar på det. Jeg skal indrømme at sige, hvis jeg skal anbefale nogen til andre mennesker, så vil jeg sige så meget, som det er lige nu, og sådan som det kører lige nu, så kan jeg kun sige en ting. Jeg kan på ingen måde anbefale en Vølund varmepumpe. Den behandling, jeg har fået igennem modstrøm, vil jeg så også hellere sige også, jeg kan på ingen måde anbefale modstrøm, med mindre det tager sig sammen her de næste par dage, og jeg får en fornuftig behandling fra dem, som jeg har fået indtil videre fra modstrøm af, og så vil jeg indrømme at sige, nej tak, og jeg vil ikke anbefale den. Det er min dagbog i dag. Lad os se, hvordan varmepumpen kører i morgen. I morgen har det lovet 12 grader, tror jeg nok, udenfor. Jeg er spændt på det, så jeg tænker på, at vi tager en ny video i morgen. Hej!